Se godt på kvinden her. Hun er såmænd fra Tårnborg, og så er hun en dame, der selv på en rockhold vinteraften kan fylde et helt forsamlingshus med varme og glæde. Og det er der måske en særlig grund til. I hvert fald så skrev hendes søn til os, at det er min mors drøm, der er gået i opfyldelse. Hun brænder for det, hun laver. Og det var nok til, at vores reporter Katja Højbjerg fik lyst til at smutte til bankoaften i Tårnborg for at smugkigge lidt bag kulisserne i forsamlingshuset. 45. Nummer 1. Det kan lægge gaderne øde. Nummer 7. Når Bankokaj går i aktion i Tårnborg forsamlingshus. Så er vi nået hertil, vi har puljespillet med. Her kan man vinde alt. 55. Fra frosne kyllinger til kaffe. 58. Der var banko på 58. Men bag kulisserne, det er stegt flæsk og persillesovs, står den dame, der har vundet. God mad med en sovs, der kan hænge på kartoflerne. Den største gevinst. Så forsyner du dig bare, hvis der er noget, du vil have. Og hun spiller ikke engang banko. Jamen, jeg kunne næsten ikke fatte det jo. I juli sidste år overtog Connie Lausten Tårnborg forsamlingshus lidt uden for Korsør. For 8 år siden søgte hun første gang om at blive bestyrer. 45. Dengang fik hun afslag. Men denne gang nummer 3 lykkedes det. Det har været min drøm i mange år at få sådan noget som det her. Og så lige det hus her, det er jo lidt specielt. Da Connie Lausten rykkede ind i køkkenet, var ordrebogen tom. Nu buner den, for er der noget, Connie holder af, så tager du bare. Er det at hygge om gæsterne. Det at kan lave en fest, hvor der bare ikke mangler noget. Hvor de bare er fuldt ud tilfredse. Når det hele klapper, værsgo, giver det kæmpe smil i køkkenet. Det gør mig høj. Det er næsten ligesom at tage narkotika. Hvis det kører godt, så... Og man glemmer, man er træt. Men hun kan ikke bemande et helt forsamlingshus alene. Til bankospillen, der står jeg hernede i baren og servicerer vores kunder. Det er Jan, min mand. 10 kroner. Tak for det. Vi har været gift i 36 år. Kunne murene i Tårnborg forsamlingshus tale? Til der kysser du mig, hva'? Ja, er du sikker på, at det ikke er dig, der kysser mig? Så kunne de sikkert fortælle historien om lige præcis den dag. Der sidder vi så omgivet af hele vores familie. Da Connie og Jan sagde ja til hinanden. Jeg skal vi kage ud, ja. Og fejrede det med oksesteg og kransekage lige her i forsamlingshuset. Der er i hvert fald andre paneler på i dag. Og så, ja, gardinerne, de er der slet ikke mere. Nu er de tilbage som forpagter og bestyrer. Gladere end nogensinde. Det er ligesom, jeg er kommet hjem. Det er lidt som om, at kærligheden fra dengang stadig hænger i murene. Det der med, at vi kender huset på den måde der, det giver noget særligt. Det er en fornemmelse, der smitter. Tårnborg forsamlingshus er blevet til meget mere end bare banko. Det er jo utroligt familiesammenhold, man kan få, når man er hele familien om sådan noget her. Jo. Da Connie Laustens drøm gik i opfyldelse, gav det en sidegevinst. Jeg synes, det er rart. Så er der også lidt til mig at lave. Nu er forsamlingshuset blevet et familieprojekt, hvor alle 4 børn hjælper til, så ofte de kan. Man kan jo selvfølgelig godt have nogle dage, hvor man ikke rigtig kan enes, ikke? Men altså, jeg synes, vi er gode til at snakke om tingene, når nu der er et eller andet, man ikke synes er helt okay. Skal vi samle familien, så må vi gøre det i Tårnborg forsamlingshus efterhånden, jo. Det gør de ofte, og ikke kun når der skal arbejdes. I julen fyldte familien Lautzen for eksempel hele hytten. Noget, der virkelig gør Connie glad. Det er skønt, at de overhovedet gider at komme herud, fordi der er ikke nogen af dem, der er forpligtet til noget. Sidst på aftenen er der kun bankoarrangørerne tilbage. Alle gevinster er fordelt. Efter endnu en arbejdsdag kan familien Lausten tage en fortjent pause. Vi glæder os til næste gang. For de har allerede vundet den største gevinst. Tårnborg forsamlingshus.